naturen for mig betyder en hel del, da det jo er den, vi skal leve af, og det er den, der er årsag til, at vi kan leve. Så det er selvfølgelig vigtigt, at vi passer på den. Det er også derfor, at jeg har valgt at læse til kemiingeniør, for jeg ser det som en mulighed for ligesom at påvirke vores samfund i en positiv retning, en grønnere retning. Der er jo kemi i alle aspekter i vores hverdag. Det er også derfor, jeg tænker, at der er så mange dele, vi kan gribe fat på, så mange emner, der er til at fat på. Fra starten af har jeg egentlig ikke været den store fan af det der med at 3D-printe med grøntsager. Men efter at have arbejdet med det, har jeg bare set, at der er enormt mange muligheder i den her nye teknologi. Blandt andet det her med, at man kan gå ind og mindske vores madspild. Da jeg gik på gymnasiet, der tænkte jeg, at det at være ingeniør var enormt nørdet. Men det at se, at ingeniører de kan gå ud og bruge deres viden i praksis, så den viden, man får og tilnærmer sig, at den ikke kun bliver brugt inde på et laboratorium i nogle små kolber, men at den bliver benyttet i stor skala, det synes jeg er fedt. Jeg hedder Maria, og jeg er 24 år, og jeg læser kemiingeniør på Aarhus Universitet.